Raptim her. Som I ser. I dag der skal vi lave en vlog, hvor at vi så tager ned i Netto. Challenge. Ja, okay. Vi går ned i Netto. Så køber vi nogle Mentos cola, ikke? Så skal vi prøve at så putte Mentos ned i colaen, rysten, og så bare se, hvor meget den kommer op i luften. Og ja, det var bare lige det, vi fortæller, og nu går vi så lige afsted. Så nu, ikke noget. Hej. Det der glemmer han så lige. Men Annie, er det sikkert, at Og nu skal vi så ind i Netto, du kan se den her. Lotte Netto-tegn. Og nu skal vi så ind og købe noget cola, hvor vi så efter går over i klubben og optager, eller gør selve det, vi lige har købt, og gået over i Netto for at købe, ikke? Så det, altså det vi gør nu. Vi skal lige kigge os så. Eller bare lade være. Men nu skal vi så herover og købe noget. Jeg har, jeg tog bare min punkt, men jeg kan faktisk ikke helt huske, hvor mange, hvad fanden er det der? Det spilder penge. Ja, det er lige mange penge, der bliver over der. 3 kroner. Fanden er ikke okay. Spilder penge. Ja, de favoritter måder. Også det. Nå. Men sådan. Så vil jeg en Netto. Det her, det er bare kunst gang 1000. Det her, det er meget pinligt. Vi tager cola live, Anton. Ja, det gør vi bare. Vi skal bare lige se, hvor meget det koster, så. Der er faktisk alt muligt. Er der ikke cola derovre? Det her. Så skal vi bare lige finde. Det er sådan en her. Ja, vi tager bare Cola Zero. Vi tager dem, der står op, fordi de ikke blevet rystet så meget. Kom. Vi skal holde den rigtig stille. Der var Mentos. Køber bare en. De gør noget svært. Vi kunne prøve på at se, hvem der først kunne bunde en drikkejoghurt. Det er jeg, fordi jeg elsker at drikke yoghurt. Kom, lad os se, hvem der først kan bunde en drikkejoghurt. Nej, jeg tror bare, vi stiller os op i køen. Og så står vi bare her og venter. Jeg skruer den lige op. Yoghurt. Hvad var det?
så lave den der challenge, hvor vi ser, hvem der kan drikke det hurtigst. Og vi har lige fået en ven med, der lige kan filme os, mens vi gør det. Og ja, lad os bare gøre det. Vi starter på samme tid, men Sylle han vinder nok. Sylle, er du klar? Okay, 3 år. Så, det er det nye svømmepøl. Eller mudderpøl. Cola-mudderpøl. Ja, tak. 3, 2, 1. Der ryger ned på min trøje. Man får jernkilde der. Sylle, man må ikke spille ud. Færdig. Og antivalg. Faktisk overraskende. Nå. Nå. Vi siger lige farvel til Villa. Hej. Han sagde, jeg gerne spise den. Nå. Jamen, Skud ud til cola. nå, men husk at like og subscribe, hvis I synes, den her video den var god og sjov.